Hej alle sammen, velkommen til denne video i dag. Som I nok kan se på titlen, så sidder vi faktisk hjemme på strandet. Vi sidder sammen med AKX TV, og vi sidder sammen med Benja Isman, skrådstræk Magnus. Ja, fordi at han bruger en anden account, fordi at han er rigtig A-karer. Men skud ud til Benja for at have lånt Magnus sin account. Skud ud til dig, Benja. Og nu skal vi bare ud. Kom, Okay, Benja, jeg mine har ranket op GG med GZ. Shout out på YouTube til Benja. Der er der mange, der bare Den hedder skriver. Benja.dk. Jeg håber, at folk har lige så gode. Og hvad er det, vi skal lave i den her episode, var? Vi skal flække. Yes, det er det, vi skal. Dreng, vent på mig. Jeg kommer til at lave en strandudserie, fordi jeg er pirat. Dreng, jeg blev flækket. Hvad nu? Hvad? Dreng, hjælp mig. Døde du? Er Han du har hånd. Han er hånd. Oh my god. dør du af en med hånd? Hvis du døde til ham, ikke? Jeg ville fuck den. Jeg skulle aldrig nogensinde sige med dig. Nej, det skulle du ikke. Ja, okay, selv tak for boost. Selv tak for budet. Dreng, venter I lige? Nej. Nå, det var bare ærgerligt. Og jeg er triple donator. Eller vi har bare fundet nogen i den her episode. Jeg har hej, pirat og kammo. Og Og Magnus ikke har så mange. Eller jo, der er okay mange. Magnus han har stort set alt. Bare ikke på den der account, men altså. Der var ingenting. Er der ikke nogen, der vil flækkes Som I kan se. Hvor er I henne? Jeg er henne i træfarmen. For helvede. i melonfarmen? Au! Oh, shit. Hej, drenge. Hej, Det var faktisk ret vildt boostet, og det var bare skyder meget helvede Ja, til. du lignede bare, du havde hekset, det var bare sådan. Ja, det var bare sådan, du! Lad os gå ned i Black Market på den her vej. Det er meget nemt. Nej, vi går ned og camper. Yes. Præcis. Det er really wild. Okay, jeg camper det andet sted, okay? Så er der hjemmeis. Så ja. Man kan kun få til de... Ja. Var der andre, der kunne høre den der eksplosion? Nej, jeg kunne også høre det. Jeg har ikke sounds på. Altså, var der andre, der kunne høre den der eksplosion? Nej. Jeg kunne også høre... Ja, okay. Det gav sådan ikke mening. Drenge, I skal jo crouche, ellers kommer der aldrig nogen hernede. Ja, jeg skal lige have noget. Og jeg ved ikke, om I kan... Jeg ved ikke engang, om I kan høre mig. Capri-Sonne. Fordi at på alle Hifis videoer kan man næsten ikke høre Magnus. Lad os bare håbe, at vi kan høre ham her. Man kan alligevel aldrig høre Hifi selv, når man skaffer med dem. Hallo, Benja, styr dig! Skal vi gå op om lidt? Ja. Jeg tjekker lige hurtigt. Om der er... Sådan her, så løb min fiskestang ud. der ligger et stort... Nej, der er en! Der er to! Jeg kommer. Jeg døde. Jeg flækker dem. Se her, vi snyder ham. Han løber. Gør han. Han lægger. Nej, han står bare stille. Kom nu! Nu må jeg en dum eller sådan. Jeg vil finde ham. Der står rute. Eat. Lægger. Godt. Vi kan lige ud til... Do you really want? Ja, 3. Vi står bare og camper ham, fordi han har 2 sæt Iron Gear. Har han? Ja, han fik jo det der Iron Gear fra ham den anden Nej, gang. det tog jeg. Det har jeg på mig. Godt. Okay, godt. Prøv lige at vente, han løber ud nu. Ja. Der er en, der løber op i BM. Okay, han kan ikke komme ind igen. Der er en der nede i BM. Boost! Jeg ikke nå ham. Der, sådan der. Han er død. Han dør. Ej, Nej, nu kommer der en. Løb! Jeg overlevede. Jeg er på vej ind i min celle. Eller jeg dør nok, fordi at jeg dør af ild. Ja, jeg døde. Nej, Jamen, jeg kunne jo ikke gøre noget. Mit armor det er heller broket. ikke fordi jeg klager, det bliver lidt rip. Ja, mit armor broket. Åh. Kan jeg få noget armor af nogen måske? Okay, et Jeg har sæt ikke mere, rigtig noget. Så skal du altså Jeg er det mindste kun død. Jeg er kun død én gang. det er også. Ja, men jeg har kun... Du har det. Det er vi alle andre også, så... Jeg har kun glædet en gang. Ja, men jeg har ikke... Bare tag noget for mig. Men du skal kun tage et piratsår, der kun normalt giver. Ja. D-rank. Nej. At folk bare skriver D-rank i chatten. Spurgt på PS-smuk.
Det er sikkert spurgt PP's smørhul og sådan noget. Sikkert. Har du noget med? Ja, det har du. Tak. Hvad? Hvad? Der kommer. Nej. Mikkel TNT eller et eller andet. Yes! Jeg fik Death Strider bootsene. Men jeg fik ikke det der med lån, du kastede til mig. Jeg har en stik nu. Men lige lidt. Bare giv mig en halv. Du kunne også bare give mig 7, men okay. Men det... Drenge, hvor er I henne? Jeg er død. Hvad er det? Jeg fik noget af gearet. Jeg kan stadig nå at få... Altså bootsene, de ligger stadig... Eller hjelmen ligger på havets bund, men det er lige meget. Drenge, hvor er I henne? Jeg fik også 25 kylling. Drenge, hvor er I henne? Skal vi tage bootsene? Ja, det træffer ham. Pas på. Hallo? Nej, jeg blev sådan... Men... Ja. Skal vi gå ned og tage bootsene, der ligger på havets bund? Nej, det var hjelmen. Yes, jeg flækkede en. Jeg har lige Death Strider boots, så det prøver jeg lige til at komme op igen. Yes, jeg har godt. Du har bare ikke at dø endnu. Hej Max i Danmark. Er du fra Danmark? Nej, det er ikke. Jeg er fra... Tyrkiet. Der kommer en der. Det er Grundy man. Han skal dø. Jeg tager lige Death Strider på. Han skal dø. Jeg er Death Strider, drengen. PP-lokker. Yes. Han er han er stack weed. og 33 weed. Oh my god. Jeg Dreng, flækkede. hjælp mig. Han er inde i min celle nu. Hvis jeg dør nu, jeg har en fik stack hans. og 33 weed. Inde i min celle, Embo, jeg hjalp dig altså rigtig meget. Ja, men stadig. Du får det bare. Det er lige meget. Eller I deles, ikke? Jo, vi deles. Du kan ikke rigtig bruge så meget rank up, men det kunne være fedt faktisk stadig, hvis du rank up. Ja, fordi at så var jeg også sammen med jer, når... Kan vi ikke bare dele det? Fordi at så kan vi også være sammen op i Men Bertha. altså, kan mig og Fate ikke få lidt mere end dig? Jo, jeg har kun 8k. Nej, I får det bare det hele. Det er fint. Altså, du må godt. Ja, det... Kommer hen til træminen. Men du skal jo tænke på, at du får alle de her ting. Du kan jo bare tage cellen, når mig og Fate vil rank up. Det er sådan. Her, det er Embo, egentlig jeg meget fik et for en rart person. chestplate. Fed. Hallo, jeg har alt det der weed. Kommer du ind i min celle, Fate? Ja, det er med. Jeg tror, titlen på videoen skal være action. Vi startede bare vildt godt ud, og så slutter vi bare fucking vildt. Eller hvad? Vi har næsten 2 stacks weed. Hjælp! Jeg kommer. Jeg er død. Ej, vel. Gå du ud for din celle. Jeg er lige ude for din celle, død jeg. Ej, der er en eller anden, der følger efter ham. Der dræbte dig. Og jeg følger så efter ham, der følger efter ham. Au! Der er en, der har Han fejler ham. Hallo, jeg får ham måske. Hvis han lige lader være. Mads med pas. Jeg kommer også og booster, hvis det er. Han er i den cellegang, der er til højre fra Jeg kommer. Drengen ved, han er mega gode ting på sig. Jamen, han teamer også med Uchi Gaming. Hvad hedder han? Han hedder Sigurd et eller andet. Ja, han stoppede lige op. Der er han. Han kommer. Kom nu, bare slå ham med din hånd. Au! Jeg kan næsten få ham. Nej, han løb ind i sporen. Nåede han det? Vi takker dig bare. Hvad har han på sig? Han har sit eget sæt og Fate sæt. Og jeg havde også en lille smule andet. Ja, okay. Bare sig til, hvis han løber over i minen, fordi jeg står over i minen. Han skal takke det sådan noget. Han har Frederiks gamle skin. Jeg løber lige ud, sådan at hvis han løber på Frederik, jeg bussen. siger bare, hvad han hedder. Han hedder Sigurd. Altså Sigurd med Z. Ja, han løber ud. Fate! Jeg får ham. Jeg flækker ham. Nej! Yes! Jeg fik de fleste af tingene. Nej, Oliver! Du bliver nødt til at tage tingene, Magnus. Fordi, nej, Rip, han har en eller anden celle der. Nej, du kan godt gå derind. Nej. Jo, du kan. Det er inden for rummet. Nå. Jeg har vildt mange... Okay, Fate. Hallo, så du lige, hvor mange ting han fik? Vi skal flække ham. Jamen, jeg har fuld inventory. Men ret meget af det så lidt lort. Jeg skal flække ham. Skal jeg komme og hjælpe? Fate, jeg har en masse stof til. Okay, jeg giver dig bare stoffet i minen.
Fade er lige bag dig. Dreng, jeg dør. Nej, vel, jeg kommer. Nej, jeg nåede ind i inforummet igen. Han løber over. Han løber over i shoppen. Han løber over i sin celle nu. Ja, jeg fik kun et chop 1 sort, men... Han døde. Fik du tingene? Nej, der var en eller anden foran mig, der tog det. Jeg kommer. Jeg er på vej. Hvad hedder han? Max i Danmark. Han løber ned ved cellegangene. Hvilken? Hvad for en? Den lige ude foran shoppen, og så Jamen, lige en til jeg venstre. tror måske, jeg så der, hvor du løb ned, men jeg kan ikke se dig, så det er nok ikke den. Dreng, jeg fik ham. Kom hen til min celle. Eller et eller andet sted. Hvor Ja, jeg kommer hen. Kom, Fade, vi skal hen til min celle. Jeg booster dig. Det var bare et boost. Ja. Lol. Dreng, der er jo ting og alt muligt her. Hvad? Jo, Hvad er der? jeg dør. Hvorhenne? Er du sindssyg? Der lå mange ting. Hvor Der lå døde også du henne? et inventory potion. Jamen, Var det Max hvorhenne? i Danmark, der dræbte dig? Nej, det var ikke ham. Embo, det er rigtigt. Nej, jeg blev næsten dræbt af en med et træsort. Men jeg ved ikke. Hvem var det? Hvad hed han? Det var bare nede i bunden, og så til venstre. Helt nede i bunden. Jamen, hvor nede i bunden, altså? Bare helt nede i bunden, og så til venstre. Den skal jeg finde. Det er rigtigt. 2 sekunder. Er det ham der? Den blå baron? Nej, vel? Det ved jeg ikke. Jeg så ikke. Nej, det var vædderen, der flækkede mig. Rip, han timer med alle sådan nogle OP. Nå, det er en fælde, tror jeg. Det var da bare kamostof. Det var sikkert vædderens gamle stof. Ja, han er der! Nej, Uchi er der! Og der ligger bare kamo og alt sådan Det er det, jeg siger. Det er mega sindssygt. De er efter os. De skyder bue efter os. Jeg er ved at... Allo, hvis jeg bliver ramt, så er jeg så godt som død. Bare luk. Nej, fordi jeg kan godt nå hende til spawn. De løber ikke efter os. Hallo, på et... Der har bare ikke at være clear lag, inden det er fjernet. Fordi de kan ikke stå der i Han hovedet. fløj. Jeg Lol, fede heks, der er. De er gået væk fra det, Embo. er inde i min celle. Ligger de alle stone pickaxes og sådan noget. Jeg prøver at dørbukke. Gør de? Nej, lige før. Vi prøver at slå mig igennem døren, ved jeg. Det er nok et tegn på, at man ligesom... Smider lige alle mine stone pickaxes. Hvor er du henne? Når Jeg er Fade, på han vej skulle derned. gå. Jeg kigger lige, om de glemte tingene, eller hvad? Det er lidt rip. Nå, de er gået væk. Ja, præcis. Skal Der jeg- ligger ingenting. Jo, de ligger der. Er de der stadig? Nej, jeg har taget tingene. Hallo, hvis vi over... tak fordi I gad at smage på den her video. Der er link til de her drenge nede i beskrivelsen. I må meget gerne smide like, hvis I gerne vil se mere strandet, ikke? Og så hvis, når jeg kommer i Kara, så kommer jeg til at spille med den rigtige Magnus-Falken, ja. Nej. Nej, det er det ikke. Nå, men ja, det var alt for den her video. Hej hej!